Du skal certificeres i 2018. Næste certificeringsøvelse, vi gennemfører, er den 2. juni 2018 i Haderslev. Og der kan du deltage, hvis du har dine kvalifikationer i orden. Hvis du mangler nogle kvalifikationer, kan du også deltage, men dog bare den 2. og 3. juni, hvor vi så vil opdatere dine kvalifikationer. Vi ses.